Og livet en solrig dag, en simpel ven og en kompleks biologisk historie. Det menneskelige genomprojekt er vores måde at udforske vores molekylære selv. Næsten alle vores celler, det er muskelceller, der får os til at smile. De hjerneceller, der opfatter det sjove ting. Cellerne i øjnene, der opfatter det hele, indeholder et komplet sæt af alle vores gener, nemlig genomet. Hvis vi kunne tage på en tur ind i os selv, ind i vores celle, vil vi se 23 par af kromosomer pakket ind i en cellekerne. Hvert kromosom indeholder en lang streg af DNA. Hvis DNA'et i kromosomerne i bare en af vores celler var udtrykket, ville det strække sig 2 meter. DNA-dobbelthelixin indeholder 4 slags byggesten. A parer altid sammen med T, og C sammen med G. DNA indeholder alle informationer til at lave alle dele af vores kroppe med dets 4 bogstavsprog. Hver af vores tusinder af gener koder for en specifik del. RNA kopierer information i et gen til et beskedsmolekyle, mRNA. Byggestenen for mRNA og DNA kaldes baser. Baserne på en streng DNA specificerer rækkefølgen på baserne på den nye streng af mRNA. DNA'et bliver altid inde i cellekernen, men mRNA bevæger sig ud i cytoplasmaet. Her bliver mRNA aflæst af et ribosom for at lave et specifikt protein. Hver gruppe på 3 baser hos mRNA'en koder for en aminosyre. Proteiner er lavet af aminosyre. tRN-molekyler hjælper med at oversætte sproget fra DNA og RNA til sproget for proteiner. tRN bringer de rigtige aminosyrer, som ribosom sætter sammen for at lave et protein. Proteiner er arbejderne. Nogle danner strukturer som sener og hår. Andre opfatter lys, sanser, smag, kontrollerede kemiske reaktioner og transporterer meddelelser blandt cellerne. For at forstå vores molekylære celler har forskere læst de 3 milliarder bogstaver, der danner DNA og det menneskelige genom. Forskellige sæt af gener interagerer med komplekse miljømæssige faktorer og danner ting som vores udseende, personlighed og risiko for sygdomme, som kræft og hjertesygdomme. En voksende forståelse for vores gener og alt hvad de gør vil hjælpe os med at forstå kompleksiteten og vidunderet liv. En simpel ven, en solrig dag og vores liv.